den trillende kylling. Kyllingen ligger på den runde side. Barnet placeres på ryggen, således at du triller barnet fra side til side. Placer dig selv enten i retning af barnets fødder eller hoved for at variere fokus med øjenkontakten. Forsøg herefter at trille barnet fra rygliggende på kyllingen til maveliggende på gulvet og omvendt. Denne øvelse kan kombineres med elefanten og vippe forlæns i større bevægelser. Øvelsen fokuserer på barnets evne til at selv kunne trille fra ryg til maveliggende, både den ene og den anden retning. Samtidig stimuleres balancesansen ved de forskellige retningsskift. Balancesansen er betydningsfuld for barnets styring af balance og kroppens fornemmelse for tyngdekraften. Dut, så er det okay. Det var flot. Du er så dygtig. Jeg håber, du blev inspireret. Rigtig god fornøjelse.